sådan lukker man bagklappen op på den nye Insignia Sportstour. Velkommen på Opel-standen på Genève Biludstilling, hvor vi har ikke mindre end 2 verdensnyheder. Først og fremmest den nye Insignia, som her kan ses som Sportstour. Og jeg kan lige prøve at vise et blik ind i kabinen. På bagsædet er lidt optaget foran. Bilerne er rimelig tæt pakket op af medier fra hele verden, som er interesseret i at se de her biler her, og Insigniaen har fået en ny kabine. Den er også meget større indvendigt. Akselafstanden er 10 cm, knap 10 cm længere end den gamle. Og så er der kommet nogle teknologiske fornyelser, som for eksempel det her head-up display, som de sidder og peger på op nu. Og der er radar med nødbremse, som bremser både for biler og andre fodgængere. Og så er der selvfølgelig mange af de sædvanlige Opel-kvaliteter, som navigationsanlæg med 8-tommer skærm. Denne her har så fået automatgear. Der er også kommet en ny 8-trins automatgearkasse. Jeg kan lige prøve, om jeg kan nå over at få et blik af den anden store nyhed, vi har. Det er en Crossland X, som er en SUV-lignende bil. En lidt høj bil. Det er derfor nemmere at komme ind og ud af, og det giver også bedre overblik, når man færdes i trafikken. Så fås både med en lille benzinmotor på 1,2 liters turbo selvfølgelig, og så en 1,6 diesel. Men de her biler kommer vi til at høre meget mere om på et senere tidspunkt. Det var alt for nu på Genève Biludstilling.